1-1 i jeres første træningskamp mod Vestjylland. Hvordan synes du, kampen gik? Jamen, jeg synes, at efter lige de første 10 minutter, der synes jeg, at vi var meget fabrilske og havde mange fejlafleveringer. Men efter det, der synes jeg faktisk, at vi spiller en rigtig god kamp. Ja. Og jeg synes, det er fuldt fortjent, at vi kommer foran 1-0. Jeg synes også, at vi skal lukke kampen til 2 og 3. Og så laver vi et selvmål til 1-1. Men det, der er vigtigt for os, det er at få en god fodboldkamp og få nogle kilometer i benene. Ja. I pausen skifter I 6 mand ind, blandt andet en hel masse unge spillere. Hvordan synes du, de gør det? Jamen, altså, jeg synes, de gør det godt, de unge. Altså, man kan sige, en 5-6-94, der kommer ind i anden halvleg, som ikke har været vant til at køre i det tempo, synes jeg, de gør det rigtig godt. Der er nogen, der gjorde det lidt bedre end andre. Især så vi jo Philips kompetence i dag med hans hurtige driblinger og husmandsfinte og så videre. Dejligt, at den er kommet tilbage.